Maaltje, zet die pjat voor die pennenwijk. Kom ze. Ja, ja. Wat een beest. Hallo, hallo, you must be killed, you must be the donkey. 10 minutes, 10 minutes, come on. Mine herskaber, de befinder dem her i den hvide hest. Verdenskendt for sine rolige omgivelser. Må vi forlade det? De kønne, skønne, glitrende søer af selve Wolfgangsøen. I hjertet af Salzkammergut. In the heart of Salz Ruhmwell. 500 meter dyb og fuld af foreller. Et herligt helsebad. Lovely helsebad. Med en temperatur på 19 grader. Og radium. Så mine herskaber. Så har de set, hvad det er. Og indåndet kurluften her i St. Wolfgang. Turen går videre til Isel. Til det berømte sommerresidens. Hvor vores højt elskede kejser Franz Josef for tiden opholder sig. Kom så, mine herskab. Venter. Ja. Så vidunderlig, så fin og indtagende, så
god, så lid. Og den er så meget som en gang til, så jeg elsker for sådan en omgang, så huset slår revner. Ja, hun er ikke vidunderlig. Og hvad er der et mandfolk? Det er jo på. Hvad har vi på menuen i dag? Gærter på spid. Gærter på spid. Og det ser den. Englekys. Lad dig være med at stå sådan og glå, Leopold. Frumfuglhuber, må jeg sige den noget? Ja, regnskabet fra i går. 280 kroner og 50. 250 og 80. Frøken Seppi. Tak. For den er og bliver jeg frøken Maria Gabriella Josefa Fogelhuber. Vært inde i den hvide hest. Og mens vi er ved det, lille Leopold, i de 3 år, der er gået siden min salige far gik bort, har jeg haft 5 overtjenere. Og det gik alt sammen ganske glimrende, indtil de begyndte at vende sviskestenene. Ved de, hvad der så skete? Ud af vagten. Ud af vagten. Pas din på, at de ikke bliver nummer 6. Seks? Hvorfor er så sætter? Behærs dem. Nej, nu må og skal det ud. Du skal, de hører sandheden. En gang blot, hør denne ene bøn, som mig på løben altid brænder. Spor som jeg, så ofte skrev i løn, en drøm så dristig og så skøn. Det er det skønneste jeg ved, for mig, for dig er jeg evigt vil dig skænke, at dig at elske småtte vænder, i dig min drøm at bære, fik jeg dit hjerte, så sværger jeg dig, for du mit igen. Leopold, jeg er og bliver kold, mod dig og stål. Berlin. Frøkenens egen lille, specielle yndling.
den behageligste stamgæst af alle. Han klæder hotellet. Og Dr. Sigler har allerede meldt sin ankomst. Anonymt. Nå, så det har han. Høj ærede Maria Gabriella Josefa Vogelhuber. Aldrig skulle så meget som et ord være kommet over mine læber. Men når de går rundt med mine roser, fordi de tror, at Dr. Sidler han har sendt dem, så melder jeg mig ud af foreningen, så jeg lige så jeg kunne tude. Ja, og du tudede noget også. Deres roser. Er det dem, der dagligt sender mig roser? Jeg er død træt af deres roser. Værsgo. Vicky, Martha. Gerne til tjeneste. Der står 6 personer vel til paprika fra i går. De skal ud først. Når først gæsterne ankommer, er de som en så sultne, så de hverken kan lugte eller smage. Er nu taget? Paprikahønen skal ud, før den lugter. Han var nok ikke på båden, hva'? Så kommer han af aftenbåden. Reservationen på værelset bliver stående og venter. Sig mig, er det dem eller mig, der bestemmer? Atenke sig 8 kroner for den faldede tur. Ja, for den pris havde jeg ikke taget. Jeg må drømme tilbage til den kroner. Ja, og få en mænd i gang stik og hovedet oven i hjernen. Ja. Tjener! Lieber kender! Sig mig, er der ingen betjening på dette værtshus? Bitte, har de stik og hovedet? Vi har en glimrende ungarsk høne i paprika. Nej, når jeg har været på søen, så vil jeg sidde ned, og så vil jeg have stik og hovedet. Herskabet er måske for ungarn. Nej,
af Stenemark Nordborg. Ja, Tivoli. Ja, ja. De kleine havsfrau. De kleine havsfrau. Jo, det er sådan, at vi skulle have været sat til brød i. Du skal se. Om et par dage, så føler du dig meget bedre til rette her. Jamen, jeg vil overhovedet ikke føle mig til rette. Giv mig spisekortet. Jeg vil sige, at overhovedet har noget at spise her. Hvis det ikke går, jeg har det jo ikke. Mange tak. Vellenfleisch mit sauerkraut. Rumstik mit hintermis. Ah, det var dog en hæslig tanke. Bauernknytte rytterart. Hvad fanden er det for noget? Oh, det er en specialitet. Det er en virkelig lækker bisken. Nej, jeg ved det. To ungdomskønne i paprika. Det er jo det, I sagde, for hvor fanden tog vi ikke til rødvin. Ja, det skulle da spændt. To ungdomskønne i paprika. Tjener! Hvor er de? Ja, ja. Hvordan ligger det med vært? Jeg skal bruge to. Et med balkon, hvor jeg kan gå ud og snappe efter vejret, når jeg ærger mig. Jeg ærger mig nemlig, når det passer mig. Med et har vi desværre kun et. Det, nummer 4. Og det er optaget. Kun et med balkon. Jeg er i rød i jer selv, hytte fane, balkoner. Så, far, tag det nu roligt. Tag det nu helt roligt. Udfyld bare anmeldelsesblanketten. Ja. Fabrikant Julius V. Møller med datter i Hjemsted, København. Åh, Julius V. Møller, så er der et telegram til herre direktøren. Ja, fra Sylsheimer selvfølgelig. Den gamle for... Far? Ja, fortrinlige forretningsmand, så lad mig nok tale ude. Og den forbryder med samt hans ærke slyngel af en lommepokurator til han Dr. Tigler. Altså indtil nu har jeg ikke hørt andet end den sag. En skældsord end Julier. Hvad er kendskærningerne? Beskidte. Sofle. Forbryderiske. Far, kendskærningerne. Godt, godt. Her har jeg taget verdens patent på herreunderbeklædning Hercules. Trøje og benklæder i et med lufthuller til at knappe forpå. Knapper af produktionen kom på verdensmarkedet, før denne Sylsheimer dybt nede i Tyskland har udtalt sin modfortælling. Herreunderbeklædningen Attila. Tidligst trøjer bukser i et ligeligt med lufthuller, ligeligt til at knappe i ryggen. Jeg kunne en retssag kan afgøre denne kamp på liv og død, forpå eller bagpå. Og denne svinekøtter til Dr. Sikker, denne smudsagfører. Ja, undskyld, hørte jeg lige ordene svinekøtter og smudsagfører anvendt om en vis her Dr. Sikler? Ja, tak. Hvad står der her? Afstår efter råd fra Dr. Sikker fra yderligere korrespondance. Stop, og havde jeg bare den slyngel her, så for kontantbetaling står min forretningsadresse i Sangershausen til deres disposition. Ja, det var dog det frækkeste. Uff, skammet. Det må du svare på, far. Og de ønsker måske at diktere et telegram. Ja, tak. Ja. Sylsheim og Sangershausen. De kan rejse til... Loksbjerg. Til Sankt Wolfgang Hotel, den hvide gæst. Hest, det vil der noget. Og med hensyn til Dr. Siegler. Ja, så kan han i hvert fald rejse til Loksbjerg. Ja, så vil jeg gerne være for skolen for denne vinkelskriver og paragrafrytter. Stop. Uden højagtelse. Stop. Julius V. Møller. Bravo, farmand! Ja, bravo, farmand! Det kan jeg undskylde, men det er jo fremragende. Prima. Nu skal jeg gå hen på postkontoret med det. Ja. Og så er jeg tilbage om et øjeblik. Ja. Og det var to gange høren i paprika. Ja, de går retur. Herren står under min beskyttelse. Hvorfor det? De lugter overhovedet ikke. Ud! Ja,
så har jeg en ganske klædelig overraskelse til herr direktøren. Jeg har et helt enestående værelse. Værelse nummer 4. Husets eneste med balkon. En helt ideelt balkon til at ærge sig på, når man vil. Over hvad man vil, og så længe man vil. Godt. Jamen, så er det jo i orden. Se, så vil jeg gå ind. Og så vil jeg gå op. Og så vil jeg gå ud. Og så vil jeg ærge dig. Så det skønne vejr, og solens gyldne skær, og tænk med venlighed på ham, der står dem nær. I drikkepenge skal der gives 10% naturligvis. Ellers bliver det kun til spøj og lamperøg. Det er måske den nye overtjener. Leopold Brandmeier til tjeneste. Vil I finde frøken Josefa? Sig til hende, at sagfører Sigler er kommet som aftalt. Jeg har aldrig hørt det navn. Jeg tror, at er min nye. Hvordan har været på det sidste? Regn og atter regn. Pragtfuldt. Kan jeg elske regnvejr? Og nu glæder jeg mig til at komme op på mit dejlige værelse nummer 4. Hvad skulle jeg med den? Hvad laver de på min balkon? Deres balkon! Balkonen er på min. Undskyld, den balkon er reserveret til mig. Goddag. Velkommen. Hele hotellet står til deres disposition. Mange tak, kære frøken. Men hvad med den yderste stålige herre på min balkon? Undskyld, herr fabrikant, men hvem har vist dem op på nummer 4? Det har deres herre overtjener. Tror de måske, jeg har hyret en bjergfører? Leopold, har de udlejet nummer 4? Ja, selvfølgelig. Ja, når nu her snapgæsten jo ikke var med båden, vel? Jeg vil da ikke være den, der lagde en udenlandsk repræsentant for højfinansen stå uden tag over hovedet, vel? Og betale så gerne! Ja, nu kommer jeg! Jeg er forfærdelig ked af det, herr fabrikant. Men den herre har boet på værelse 4 de sidste 7 år. Ja, så er det sgu da på tide, han prøver at nyt. Jeg er i besiddelse af en telegrafisk bekræftelse på min reservation. Jeg med andre en ret skyldig accent i skriftlig form. Ja, jeg må derfor som doktor i ordet... Jurist! Ha! Når så siger jurist, ja, så bliver I sgu her lige til juleaften. Det tror jeg nu ikke, de gør. Doktoren har fået mit ord, og hvad det er i den hvide hest, står ved, hvad hun har lovet. Ja, så det gør hun. Jamen, det gør jeg også. Miki, Martha, til tjeneste for en fogluber. Vær venlig at bære bagagen fra nummer 4 hernede. Annelise, bliv dernede. Den fine herre der har fået os smidt ud fra min balkon. Ja. Jeg, frøken. Nå, dem. Og de er sunkerland og vil fordrive en ung dame fra hendes værelse. Jamen, kæreste frøken. Hvor kan I alle der til at bo en skønhed deroppe? Ja, jeg afstår på stedet fra min ret. Værelse det deres. I kan godt bringe de kufferter op igen. Ja, undskyld. Jeg har måske trods alt også en lille smule skulle have sagt. Miki, Martha, lige et øjeblik. Sig mig engang, hvad skal det her betyde? Hvorfor skal de kufferter nu op igen? Altså far, det siger jeg dig. Nu har vi lige fået det så rart. Så jeg vil ikke tilbage til Rødvig. De kufferter skal op. Ja, så må jeg overlade Dr. Sigler mit eget værelse. Hvad? Hvem siger de? Ja, undskyld. Jeg må måske have lov til at præsentere mig. Dr. Otto Sigler, sagfører. Nå, de den særlige ægte, du kunne se det her. Hvad er det med min navn at gøre? Ja, mit navn er Julius V. Møller Bogsetorv. København. Nå, dem med Herkules. Ja, mig med Herkules til at knappe forbo. Og skulle jeg gå og holde sammen med som sådan en bagknapper. Det er de kommer der. Hvad fanden er meningen med, at jeg skulle slæve sig ihjel på det tunge skidt? Vi vil også mennesker. Ja, det er jo sgu aldrig sket i Rødvig. Det er jo dig,
I er næste. Nå, jamen, det blev de der bare har sagt straks. Ja, jeg er dog til at tale med. Bare man på en eller anden måde kunne få ramt på ham. Det kan man, Leopold. Det kan man. Har de ikke opdaget, at han er brændt varm på hende den lille pakke fra København? Hvad siger du? At han og hun? Nej, det er da ikke muligt. Mål ikke. Han er helt ud af chiketten, og hun er parat til at tage på. Den skulle være god nok. Tror du? Det vil jo være fedt. Og det skal jeg bo i, med vandsine nedervælde, så der ikke er plads til at ære sig. I, hvordan mange klæder dig, Julius? Og hold op med det juliuseri. Vi tager hjem til Rødvig. Ikke noget sted. Jeg kan lige at være her. Bravo, frøken Annelise. Det kan jeg lige høre. Må jeg så til gengæld sige dem noget, jeg tror, de bliver virkelig glade for. Herre Dr. Siedler. Nej. Sig ikke ord mere om Dr. Siedler. Han ødelægger min stakkels fars fattige 14-dages ferie. Hvad vidste jeg skulle gøre? Jeg ved det. Se, hvis nu, at det kunne gøre herr Siedler bare en lille smule forelsket i dem. Ja, så vil han jo lade frøken Josefa, deres far i fred. Gør ham forelsket? Ja. Ja, han er da en ganske flot fyr, ikke? Jo, sådan da. Men hvor bor de og foreslår med den slags ind af hotellets gæster? Men godt, lad ham komme, så skal han få kærligheden at føle. Jeg har ikke noget højere at ønske, kære frøken Anne. Aldrig har alt været så med jorden som i dag. Det virker på en, som verden var ny. Yeah.
mund. Hver gang du rækker mig din mund. Må jeg spørge, hvad de laver her? Hele hotellet er fyldt med gæster, der venter på det varme. Det gør jeg jo også. Men det er jo vanvittigt. Midt i frokosten. Nej, midt på munden, Josefa. Josefa, hvorfor er de altid sådan imod mig som... Ja, som en kold anretning. Jeg har ikke tid til alt det her, så pjat. Åh jo, bare en lille portionsanretning. En lille frokostkys. Behærste. Josefa, kærlighed er det eneste område, hvor en tjener ikke bare kan sige, det er ikke mig, det er min kollega. Josefa, jeg er så sindssygt forelsket. Kys mig nu. Hør de? Kys mig. Det var dog det frækkeste. Det er på høj tid, hvor veje skilles. Høj tid! Og det har de nøje overvejet. Uhyre nøje. Når Josefa Fugenhuber har sagt A, B og C, så bliver det ikke anderledes, om så hele resten af alfabetet kommer krybende på knæ og beder. De kan rejse med det samme. Ja, jeg kan jo ikke andet. Men før jeg rejser, så skal de bare vide, at for dit eneste smil af din blomstrende mund gav jeg gerne mit halve liv. Blot et blik af den dybe grund i dine klare øjne. For et håndtryk af dig, for et varmende ord, blot et eneste lille et. Lad jeg ofre alt, hvad jeg ejer på jord, men jeg ejer desværre så lidt, for rigdom har jeg. Har jeg kun et indfoldigt hjertes tro, håbet om lykke for to. Fornem er jeg ej, stolt nok er jeg ej, men det professionelle testament. Ja, Palleo. Så, Mickey, hør nu efter. Hvad går den her, Dr. Siegler? Mickey, gav ligesom en hale. Det er ikke en hale, det der hedder ule, der tuder dit fjol. Nu kommer det. Det var godt. Det er ikke for tidligt, at det vækker den kvindeforfører. Og husk så, forelsker dig aldrig i dine madbord. Hej, hej, hej.
Åh, så hårdt. Det var pivgravende falsk. Min stemme er i overgang. Ja, det tror jeg helt forfærdigt. Og husk så. Altid storsnud og tunghør over for gæster. Aldrig kom første gang gæster kalder. Gæster, ja, de skal og må vente. Fordi det fremmer tørsten og appetitten, ja, og så øger det omsætningen. Og når du skal skrive en regning, så holder du blokken så højt, at det er umuligt for læs at læse for gæsten, hvad det er, du skriver. Ja, fordi ellers så kan du aldrig få lov at regne datoen med. Ja. En tjener, som regner forkert i gæstens favør, er skamlet for sin stand. Og husk så, en tjener er også et menneske. Hvor rejser de her, der lever på det? Når jeg rejser til Amerika, så er hun ret godt. Ja, det er sørgeligt, men hvorfor tuder du så meget? De skylder på 34. Og dem ser du aldrig mere! Hvad er det for et tulleri? Så vis dem, de er mandfolk. Det har de sgu da aldrig før, de vil se. Godmorgen. Godmorgen, Dr. Siegler. Sovet godt? Pragtfuldt. Og lige fra man slår øjnene op. En så strålende udsigt. Altid så galant. Jeg kommer ned med det samme. Det manglede bare. Jeg kommer op med morgenmaden. Annelise, jeg må og skal nemlig tale med dem. Glem du ikke, at far havde dem? Åh. Han kan vente sig senest klokken 5 i eftermiddag, vil deres far pålægge mig personligt ikke at vige fra deres side. Nu tager de vist mod den for fuld. Ja, de imod. Ja, det vil de finde ud af, når de nærmer nærmere at kende. Der er noget pæk, dit jeg ikke må have sagt. Men det kræver i dit flæk og tak. Beklager, herre direktør, jeg er abdiceret. Nå, de er måske blevet
engagerende tyroler for til. Tværtimod, jeg er blevet kurgæst, turist som de selv. Ja, så er det godt. Kom så med den morgenmad. Ah, de med dagers morgenmad. De skulle da meget hellere tage med mig på noget dudelig dig. Før jeg har fået min morgenkaffe, skal jeg ikke på nogen bjergtop. Bjergtop? Ja, det er der dudelig. Dig? Sigurd, ved vi slet ikke, hvad dudelig dig er? Nej, den slags bruger vi ikke i trikotagebranchen. Det skal vi ikke sige. Dudelig dig, det er noget med pjank og nogle søde småpiger. Jeg skal nemlig hurtigt vise, at Leopold Brandmeier er en sexbombe. På knap! Sig mig engang, hvad er det for en butik, de har her? Over tænderne render rundt og leger sexprofessor. Og deres gæster må tilbringe natten i søvnlige tilstand. Hvad? Har de ikke sovet godt? Nej, jeg er ikke lukket så meget som mit øje. Køerne brøler. Halen gav. Sengen er for kort. Dynen er for tung. Der er for lavt til loftet. Og de eneste ord, man kan få her, det er dem, man har i sokkerne. Ja, ja. Men hør nu her, herr Buksetrøde. Når man står og kigger ned på jorden fra et bjerg, selv den allerstørste slyngel kun en dværg. Sårene forsvinder og giver plads for godt humør. Og om de mundre fjeller, om de glade albekøn, de siger Tyrol. Hvorfor skulle da tage det altid gå og være så? Og med kontrafejl og så ud og gå et tur rundt i Tyrol. Det var min far. Det var hans idé. Ja, han er så fuld af gode idéer. Ja, og jeg er den bedste, han har fået. Ja, de unge damer i Sangershausen har været så elskværdige at give mig tilnavnet. Den smukke Sigismund. Den smukke Sigismund. Ja, og ved I, hvad han kalder den? Nej. Trikotage, tyksakken fra København. Gør så det, nej. Hvem hvis han så med de
bukser der så. Skarpe trold. Buksetrold. Den lille skønne Sigismund, det nakker altid nød. Folk synes, jeg er så sød, som mælken vild og rød. En lille lille mink, jeg var, har hurtigt siddet med mig. Men hvortil har han aldrig spørger jeg. Man kan vel ikke gøre, for han kan for charme. Og rent magnetisk skarve og bøgner og så bruger. Der bliver for mig. Man har prøvet, fordi man har en smule charme. Man kan vel ikke gøre, for det kan man vel. Hvorhen jeg kommer rejsende, der altid glæde bliver. Jeg ved godt, folk de siger, at jeg har altid piger. I hver by, jeg kommer til, det løg i større stil. Jeg mangler for at løbe ind i kild. Man vil ikke gøre for, at man har charme. De sværmer efter mig, som bruger om mest. Langt ud af kæde, møder alle vildt skarme. Og al den kærlighed, den samler aldrig rust. I Hamburg kendte jeg en datter af en glarmester, som fik tvillinger, som ganske var sig selv. Der sker de mærkelige ting, når man har charme. Man kan vel ikke gøre for det. Kan man vel? Hvor meget bliver det så? Okay. Men Louise betaler jo fuld pension, 2,5 per dag. Det er ikke rimeligt. Ja, mon ikke. Mon ikke hvad? Mon ikke, det skulle passe med den betaling. Jo, det bliver i hvert fald et par dage. Ja, jeg er så elskværdig og mor, det vil alle vælgelighed har syntes af mig. Men vi skal altså ansatte akademikere, vi må spare, hvor vi er. Og når nu både jeg og den nye Clara er så besat af den evige videnskab. Det er vi jo, lille Clara. Ja, papa. Vi rejser altid en lille tur hver tredje sommer. Ja, så sparer vi de to andre og glæder os. Ja, hver gang jeg for eksempel får lyst til at ryge mig en cigar, ja, så stikker jeg bare pandeskaffet ind i munden og sidder og tykker på den. Ja, men nu jeg så ikke lov til at byde dem ind, hvis de ligger op og lukker en cigar. Bare ekspertigt. Hvor betænksom efter måltid. Selvfølgelig. Papa. Jo, ja. Ja, og så vil vi gå op og nyde den nye udsigt fra vores salommer. Hvad med en lille god kan rødvin til værelset? Rødvin? Nej, Gud bevare mig. Den slags velnævnet er jeg for længst holdt op med. Nej, for hver deres alkohol jeg sparer, lægger jeg et lille beløb i rejsekastier. Ja, nu skal vi bare se. Det var igen en kilometer! Ja, det er så dejligt at rejse. Jorden er så skøn! Hvor har de et ret, professor? Salzkammergut, det stiger så nøje med slå.
sandelig en prægtig far, de har der. Ja. Jeg kan stikke rejstret på en ganske varm om hjertet. Ja. Men naturen her ved Sankt Wolfgang er også helt enestående, synes de ikke? Jo. Se mig, sparer de også sammen til rejsen ved kun at bruge enstavelsesord? Nej. Så prøv en gang at sige Sigismund. Nej. Jo, jamen det er da et ganske nydeligt navn. Se det bare en gang, hører de. Åh, nej. Jo. Sigismund. Sig. Jeg må nok hellere forklare, hvorfor jeg ikke vil nævne det navn. Så snart jeg ser de fylde kæmser, når jeg får